Hej og velkommen til Maskesnak. Maskesnak er mit bud på en strikkepodcast herude på YouTube. Jeg hedder Kirsten, og jeg sidder som sædvanligvis, vil jeg sige, i min lille strikkesofa. Og strikkesofaen og jeg, og garnsamlingen og diverse strikkeprojekter befinder sig alt sammen i Vejle. Så er det første gang, du ser med, så vil jeg sige velkommen til. Jeg håber, at du har lyst til at kigge med og kigge forbi en anden god gang. Og har du set med før, men velkommen tilbage. Jeg sætter utrolig stor pris på, at du er der engang kigger forbi med dit strikketøj. Og vi er jo nået til første søndag i advent 2024. Så jeg har fundet julesweateren frem. Jeg har en strikkeprojekttaske her fra Knitwear by Marquis, som indeholder min adventsgave til dig. Så den får du lidt senere. Og hvis du har set med før, så vil du vide, wink hernede i beskrivelsesfeltet, der ligger jeg links til de opskrifter, jeg snakker om, og jeg skriver også, hvad det er for noget garn, og hvad det er for nogle farvekoder, jeg har anvendt. Så du kan egentlig i princippet bare sætte dig helt stille og roligt og slappe af med dit strikketøj eller dit hækletøj og noget godt at drikke. Og så sidder du og tænker, hvad har du den her gang? Det ser da harmløst ud. Det ligner da bare en cola. Yes, det gør det, men det er det ikke. Det er en form for en cola. Det er, jeg er på denne her Kung Fu drink. Jeg snupper lige en slurk. Og Kung Fu drinken er den her, jeg lægger et link til kok, til hvor du kan finde opskriften. Det er jo den her, der er en blanding af sportscola og fra Hancock bryggerier, noget lakridssirup og så gin tonic. Og den smager simpelthen som en Kung Fu is. Så den sidder jeg og nyder, men det ser jo, det ser jo uskyldigt ud, når den bare ligner en cola. Så og så vil jeg også sige tusind tak til de af jer, der lige lægger en thumbs up. Til de af jer, der skriver en kommentar. Og tusind tak til alle jer, der kom med forslag til god håndcreme. Altså i min sidste episode, hvor jeg sad og sagde, at mine hænder er ved at krasse mig selv til blods. Tusind tak for alle de gode forslag. Det sætter jeg pris på. Indtil videre klarer jeg mig igennem med den her Filcolana håndcreme. Den har funket rigtig godt sammenlignet med noget af det andet. Jeg vil ikke sige bras. Noget af det andet håndcreme, jeg har liggende dernede. Men jeg skal derud og have prøvet noget af det der af, som I har foreslået mig. Det går, men jeg sidder det mindst ikke og krasser mig selv til blods. Så, hvad har jeg på? Jamen, vi er jo nået ind i december måned. Og det fejrer jeg jo ved, at jeg går med julesweater hver dag i december måned fra den 1. til den 24. december. Og den jeg har på den her gang, den er jeg ved at tænke, det er da nok ved at være en klassiker, er der ikke? Det er denne her, der hedder Santa Baby, som er designet af Hanne Rimmen for Filcolana. Så ja, det er en gratis opskrift. Jeg har ikke strikket den i originalgarn, hvis man kan sige det på den her måde. Det var, da jeg skulle strikke den her, var det første gang, jeg skulle give mig i kast med det her flerfarvestrik. Og i originalgarnet, der sidder man til hver farve og holder 2 tråde sammen, og så tænker jeg, det magter jeg ikke lige. Så derfor fandt jeg noget, så derfor gik jeg ned i en af mine lokale strikbutikker, det var Rosa, så sagde jeg, hvad har du af forslag, det skal passe til den her strikfasthed. Og vi kiggede mange ting igennem, det må heller ikke græs. Og der foreslog hun mig, at jeg
strikket i det garn fra Du Store Alpaca, der hedder Stærk. Og jeg har så strikket i lys base, eller marcipanfarvet, og så den her grønmeleret. Og det er rigtig lækkert garn at have på. Det krasser ikke. Det er blødt. Det betyder rent faktisk, at den piler sådan forholdsvis meget, at man får alle de der fnuk, så den har brug for sådan regelmæssigt at få sådan en tur med sådan en fnuk fjerner. Og det her stærk garn, det er vel egentlig for at få noget strømpegarn. Der er nylon i, der er alpaca i, og der er uld i. Men bortset fra det, er det et dejligt garn. Også bortset fra, at det lige fnukker lidt. Jeg lavede allerede fra starten halsen om. Hanne Rim kan godt lide hendes designskår hertil. Jeg synes, Hanne Rim laver nogle gode opskrifter, men vi er ikke lige enige om, hvor vi synes, at halsen skal være. Så derfor så rykkede jeg rykkede halsen ned, og så begyndte jeg senere i mønster, på mønsterreporterne, fordi de første par pinde, de er bare i hvid. Så det gav mig så mulighed for at få rykket halsen ned, så den sådan mere er, kan man sige, bådformet. Men det er jo nogle af de ting, man kan gøre, når man, som dig og mig, vi strikker, vi kan lige modificere, så det passer til, hvad vi gerne vil. Og det passer mig rigtig godt at have en hals, man kan, som jeg kan lide at være i. Og ellers, hvis du kan lide den anden hals, så er det bare det, du gør. Så behøver du ikke sidde og spekulere så meget over det. Og så er der også de her flotte afslutninger hernede, før man går over på ribkanten, og så laver man den her afslutning i man kan sige, mønsterfarven. Der er rigtig mange, der har strikket den. Den her, det er nok en af de mere julede julesvætter, jeg har. Altså sådan farvetemamæssigt. Jeg har min gode strikveninde op i Skive, der har strikket den mest fantastiske af denne her, hvor hun har strikket i sådan en meget mørk marin, og så med den der saltkaramelfarve, eller guldkaramelfarve, som til mønsterstrik, og den er bare så flot. Men når man går sådan i julesvætter sådan en hel, en hel måned, så har man brug for julesvætter i flere farver. Så det her, det kan man sige, det er min klassiske udgave, den mest julede, eller julesvætterfarve udgave, jeg har. Efterhånden, som jeg jo laver de her podcast til hver søndag i advent, så vil du se de andre farver, og der vil du lige pludselig se, at der sker der noget med farverne. Der bevæger vi os væk fra de der klassiske julesvætterfarver over i noget andet, netop hvor jeg kan bruge de forskellige farver. Så skål derude. Glædelig første søndag i advent. Så hvordan adskiller de her adventsafsnit sig fra en normal episode? Jamen, selvfølgelig fortæller jeg om, hvad jeg har på. Det vil være julesvætre. Jeg fortæller om, hvad jeg er blevet færdig med, hvad jeg har på pinde. Det kan man sige, det er sådan meget klassisk indhold. Og så kommer vi til adventskalenderdelen. Og adventskalenderdelen er jo, at jeg afslører, hvad min adventsgave er til dig. Så det kommer lige før. Og så til aller sidst, så går jeg i gang med at åbne mine 2 adventskalendere. Så hvis du tænker, det har du ikke brug for, så kan du bare hoppe ud, efter jeg har fortalt om, hvad der sker i min strikkurv. Jeg tænker lige, du skal blive hængende og se, hvad det er på en adventskalender, der er til dig. Så udover at have taget den her på, ligesom at pynte mig selv til jul, så er juletræet også blevet pyntet herover med det her glaspynt. For det her kasuri, de der glasperler, der bliver lavet af de der kvinder nede i Kenya, som også laver de der maskemarkører. Så juletræet venter på, at vi får begyndt. Og heroppe, der har jeg også et stykke julepynt,
Nu skal jeg lige finde ud af, hvordan jeg peger. Og det er jo min julestjerne, min opskrift på et stykke julepynt, som hænger deroppe. Og hvis du sidder og tænker, det kommer nok i adventskalenderen. Nej, det gør den ikke. Hvis du vil finde opskriften, så lægger jeg et link. Så den har jeg til salg ude på Ravelry, så det er nu, når jeg nok skal huske at sige reklame for egen virksomhed, hvis man kan kalde det det. Men de penge, som jeg får ind på salg af strikkeopskrifter, dem donerer jeg sådan regelmæssigt, når der sådan er kommet lidt penge ind, så donerer jeg dem til julemærkehjem. Og så tænker jeg, det er meget passende at lave sådan en julestjerne. Den koster en 5'er opskriften, og så skal du bruge noget restegarn. Den der er strikket i 2 tråde Avetta holdt sammen, og det er sådan en meget sjov. Det er sådan et pi-sjal. Man starter inde i midten med 8 masker, eller 7 masker, 12 masker. Du kigger opskriften. Og så laver man et pi-sjal, det er der, hvor man laver sådan nogle regelmæssige udtagninger, og man fordobler maskeantallet for hver udtagning. Og så på et tidspunkt, så der får man jo en cirkel her, og så på et tidspunkt siger man, nu synes jeg, at cirklen er blevet stor nok. Så deler man maskerne op i 5 stjerneben, og så strikker man benene hver for sig. Jeg har brugt Avetta, min gode veninde i Skive, som havde fornøjelsen af at være teststrikker på den. Hun har strikket i bomuldsgarn. Og så efter det, efter vask, så har jeg været inde og stive den med en blanding af kartoffelmel og vand og varmt vand og sådan noget. Det står beskrevet i opskriften, hvordan man lige gør det. Så, færdig med reklamedelen. Skal vi ikke kigge? Hvad? Og der sidder derude, er du blevet færdig med noget? Der er lige der med lidt stillestand. Og ja, jeg er blevet færdig med noget. Det har også taget sin tid. Så nu kan jeg lege den talende sweater. Jeg er langt om længe blevet færdig med denne her, der hedder Lun og Let. Som er denne her, som var en af adventsgaverne i den der adventskalender, jeg havde fra Charlotte Tønneringen, eller Tønneringens Strik, tilbage i 2022. Og jeg lægger et link til opskriften, men det du lige skal vide med den her, det er, at for at du kan få opskriften, skal du købe garnet til. Så det er den måde, som Charlotte Tønneringen har valgt at drive sin virksomhed til, og det kan man være ej i år, eller ikke ej i år. Men det er jo forskellige forretningsmodeller. Den her, den vejer i størrelse extra large. Strikket på pind 3,75. 20 masker. Denne her, som er strikket af en tråd Shio fra Itogarn, som er sådan en tyndt uldgarn. 40 gram løber 450 meter. Holdt sammen med en tråd af Crea Deluxe Silk Mohair, som jo er den der blanding af Silk Mohair og alpaka og silke og mohair og alpaka, ja. Hvor 20 gram løber 240 meter. Denne her, let og lun, den her sweater for mig, den vejer 165 gram. Så den er virkelig let, og den fylder jo simpelthen bare ingenting. Så det er jo egentlig sådan en, man lige meget nemt kan have med sig, i tilfælde af, at man lige tænker, givet om det bliver lidt koldt, hvor jeg skal hen. Så langt om længe er jeg blevet færdig med den. Det er sådan meget... Charlotte Tønneringen, hun starter jo altid med at strikke, med at slå op nedefra og strikke nedefra og op. Og så slutte af på forstykket og bagstykket, og så
Strik de 2 ting sammen, og så strik ærmer på bagefter. Og da jeg så havde gjort det, jeg har nærmest strikket den halvanden gang, da jeg sådan lige havde fået strikket de der forstykker og bagstykket sammen, så fandt jeg ud af, at den var for kort, og så måtte jeg jo trævle op og ligesom få strikket 4 cm mere på kroppen. Så en meget enkel opskrift. Der er ikke det store fiklumdik i det. Så den bliver jeg glad for at bruge. Og lad os lige tage en skål på, at jeg er færdig med noget. Ikke også? Ja. Er jeg blevet færdig med andre ting? Nej, det er jeg ikke. Så lad os kigge på, hvad der er i min strikkeprojekt tasker. Der er leopardpuden af Kaffe Facet, som jo er en del af min egen samstrik. Den er der ikke sket noget på, så den ligger bare over i sin kurv. Så har vi denne her Monday-sweateren, designet af Petit Nit, som jeg strikker i en tråd Taran, strømpegarnet op fra Henriette fra Killerik i farven In the Cottage, eller The Cottage, og så en tråd af den Silmohair Rosarius, som Henriette har haft op hos Killerik. Jeg ved ikke, om hun stadigvæk forhandler, eller om hun er ved at lukke ned. Men de her 2 til sammen giver den strikkefasthed på de der 20 masker, og den har jeg fået på pin 3,5. Jeg strikker løst i Petit Nit, hun er på pin 4. Her er der ikke sket noget siden sidst, fordi jeg vil bare være færdig med den der, så nu er den jo ved at være blevet til, at den kan være mit to-go-strik. Så har vi denne her fra min egen, også fra min egen sammenstrik, hvor jeg er jo maksimalt udfordret. Jeg er i gang med at strikke kirsebærblomstring, designet af Lene Tøsti. Det der er udfordringen for mig, troede jeg, det var, at jeg skulle klippe. Det er en cardigan, så jeg tænkte, det er godt nok. Det bliver en udfordring for mig. Jeg havde så ikke overvejet, jo, det er flerfarvestrik, men jeg havde ikke overvejet, at det også kunne blive en udfordring. Det er ikke, fordi det er en udfordring at strikke med 2 farver. Det går faktisk hurtigt. Så sætter vi hastigheden ned, når vi så får den 3. farve på hver pind. Og så på nogle pinde, der har jeg gået hjælp med 4 farver på sådan en omgang. Det tager bare sin tid. Det er bare det, jeg vil sige. Det er altså også udfordringer. Bundfarven, det er den her jadegrøn, og hvad er garnet? Det er Rauma Fineuld. Så det er afsløret. Bundfarven er jadegrøn. De store kirsebærblomsterblade er denne her lysrosa. Det indre af kirsebærblomsterbladene er den her mørkrosa, og grenene er selvfølgelig brunmeleret. Og så vil du sidde og tænke, hvordan går det med den der kirsebærblomstring? Det går faktisk fremad. Hvor har jeg den henne? Jeg sætter jo sådan en lille omgangsmikør, og så stikker den jo selvfølgelig af. Ikke også? For en uge siden var jeg nået dertil. Det var pind nummer 24 eller 25. Og jeg er nu i gang med pind nummer 31. Og det her blomstret, hvis du sidder og tænker, det ligner der ikke kirsebærblomster. Nej, det er jo mine klippemasker, der ligger lige her. Og skal lige passe på, at de her pinde ikke lige stikker i. Ikke? Det kunne være så yndigt. Så her har vi kirsebærblomstringen.
Pind nummer 31. Juhu! Og mønsterreporten strækker sig over 40 pinde. Så jeg er mere end 75% i mål. Altså. Og det bliver bare så... Altså de der klippemasser kan vi hurtigt blive enige om, at de er ikke kønne. Jeg strikker på pind 3. Der rammer jeg en strikfasthed på 3-24 masker. I opskriften der står der 26. Jeg magtede bare ikke at strikke på pind 2,5 eller sådan noget. Eller 2,75. Prøv at se. Men altså, det er også som at se foråret. Er de ikke flotte, de her kirsebærblomster? Og ja, selvfølgelig, nu var der lige en af pindene, der stak af. Og den stak samtidig af, kunne jeg også høre. Så nu redder jeg bare pinden. Der var også en maskemarkør, der stak af, fordi jeg har jo opdelt min mønsterrapportstykker. Har jeg jo tydeligt mærket op. Tydeligt, sidder jeg og siger. Med de her maskemarkør. Så hvis det er, at jeg har lavet en fejl i den foregående pind, så kan jeg nemt rette den. Pind nummer 31. Ja, når jeg er nået til pind nummer 40, så skal jeg bare strikke bundfarven. Så kan det her jo blive mit to-go-strik. Men her nu, det er strikkepodcast-strik. Det er nyhedsstrik. Det er podcast-strik. Det er strik, hvor jeg ikke koncentrerer mig om andet end at følge de her mønstre og holde styr på mine 3 eller 4 farver. Ja, så det er den. Jeg glæder mig til, at jeg når til pind nummer 40. Og det er der simpelthen nu, jeg har jo lige for nylig haft sådan en pind, hvor der kun var 2 farver, og det var den så var jeg færdig med den omgang, og var sådan, allerede færdig. Det går da godt nok hurtigt. Jeg havde 2 farver, og skulle sidde og forholde mig til. Så går det ligesom, så er der ikke alle de der flotteringer, man skal forholde sig til. Fordi den der grenfarven og det indre af kirsebærblomsten, der er der nogle gange rigtig mange masker imellem, at jeg skal bruge de der farver, og så man skal lave de der flotteringer. Så det tager tid, og så bliver det tid til, at jeg lige tager en lille slurk. Hvad har jeg ellers på pindene? Jeg har fået et nyt projekt. Ja, den her, hvor der jo lå den her Lunar lækker i. Jeg er gået i gang med at strikke tronskift-sjalet, designet af Marlene fra Netværk by Marky, og jeg strikker den i den her Cashmere Lace fra Knitter's World, som er 100% cashmere og 55 gram, løber 410 meter. Og hvorfor sidder du og tænker, hvorfor sidder du og strikker på det? Jamen, strikpodcasten Ret og Vrang har jo gang i en sammenstrik, kunne jeg se, med Malenes opskrifter, hvor man også samtidig skal strikke garn fra Knitter's World, sjaler og scarves. Så tænkte den kan jeg også lige nå at være med i. Den slutter her 1. december. Så jeg skal lige have lagt det billede op. Men jeg er nået så langt, og det går jo i princippet hurtigere og hurtigere, og det er simpelthen bare sådan en skøn opskrift. Og så kan jeg også samtidig med denne her, så kan jeg jo dobbeltdippe. Fordi denne her er at strikke, Charlotte Hårslev fra Hårslev Strik. Hun har jo også en sammenstrik i gang, der løber lidt længere, hvor man strikker opskrifter designet af Malene fra Netværk by Marky. Så det er, nu så vi de 3 ting ud af de 4 ting, jeg har gang i, så jeg vil bare gerne færdig med den her cardigan. Skal vi sige det på den måde? Så
inden vi går over og kigger på din adventsgave. Jeg sidder her og holder spændingen. Så tager jeg lige en slurk. Så. Tada! Adventsgaven til dig. Hvis du ikke har set med før, hvis du ikke fulgte med sidste år, så vil du vide, at jeg har jeg laver adventskalender. Og en del af adventskalenderen er en adventsgave til dig. Og den befinder sig i denne her skønne juleprojektpose af Malene fra Netværk by Maki. Og adventsgaven er, jeg har strikket noget strik. Og så ud fra det har jeg lavet en opskrift. Og opskriften kan du gå ind og downloade gratis fra her søndag den 1. december, første søndag i advent. Den kan du downloade gratis inde på Ravelry. Og koden til at kunne downloade den gratis er maskesnak _mellemrum advent 1. Og der er også en mellemrum 1. Men ved du hvad, jeg lægger rabatkoden hernede i beskrivelsesfeltet, så der kan du bare gå ind og finde den, så vi er sikre på, at du skriver advent på den måde, jeg synes, advent skal skrives på. Så, og du tænker, kan du ikke snart afsløre det? Jo da. Her har vi den. Og sådan lige, lad os nu lige forvente den rigtigt. Her har vi den. Det er opskrift på en jule- eller vinterkarklud. Og den hedder Kirstens julekarklud 2024. Og den er strikket i en af de der bomuld, hvor 50 gram løber 165-170 gram. Og det er jo ikke så vigtigt at overholde strikfastheden til en karklud, vel? Og så vil du sidde og tænke, hvorfor har du ikke strikket i en julefarve? Jeg har taget udgangspunkt i det bomuldsgarn, jeg havde liggende. Og jeg tænkte, jeg skal ikke ud og købe noget til det her. Jeg tager, hvad jeg kan finde. Og det her, det er jo iskrystaller. Så det kan jo sagtens være strikket i sådan en lyseblå frostblå farve. Og har du set med før, så vil du sige, men det var da den, du strikkede på der var juli. Yes, det var fuldstændig rigtigt. Men hvis du kunne huske den, så havde jeg 3 iskrysstaller. Så den her størrelse på den her karklud, det var enten som et gæstehåndklæde, eller som sådan en bordserviet, eller dækserviet. Og det så lidt, og man var tæt på 50 gram garn eller mere. Jeg tænkte, det går ikke, og så havde jeg en god snak med min strikkeveninde op fra Skive, og så sad vi og kiggede lidt, og så puttede jeg lidt flere masker herud i den her perlerib, og lidt flere masker her, lidt flere masker der, og lidt flere masker der, så det ligesom kan få en karkludstørrelse, som jeg synes er en karkludstørrelse for mig. Og jeg havde også problemer, men det var så før jeg ligesom havde den blokket, at den her, det indre ben af iskrystallen, den synes jeg ikke var synlig nok, og så gik jeg ind og strikkede den med 2 rangmasker fra retsiden. Det blev simpelthen for weird. Så den her karklud har jeg nok strikket tæt på 3 gange. Men det er det, når man sidder og leger, og man så ikke bliver helt tilfreds, så leger man om. Så den her, det er det samme garn. Den er i hvert fald velstrikket, velvasket. Men her har du den. Hvis du synes, den skal være større, jamen så lægger man jo bare en ekstra iskrystal ind her, og jeg tror, de løber, er det over 23 masker.
så lægger man bare en ekstra iskrystal ind, og en ekstra iskrystal op i højden. Men gør du det, så skal du være opmærksom på, at du skal bruge mere garn. Men så kan det være, at du laver det om i en dækserviet. Det er jo helt op til dig. Så her har du den, Kirstens julekarklud 2024. Opskriften kan du downloade fra 1. december frem til det må være lørdag den 7. december kl. 23:59 Central European Time. Og derefter, hvis du ikke når det, og du først ser den her episode senere, og du tænker, den vil jeg da gerne, så kan du gå ind og købe den til en 5'er. Og de penge bliver også doneret til julemærkehjemmene. Så, det var din adventsgave. Og i de kommende 3 episoder er der også adventsgaver til dig. Og det involverer som sagt alt sammen bomuldsgarner. Enten den her lidt tynde type, som i den her karklud, eller den der tykkere bomuldsgarn, hvor 50 gram løber 50 gram løber 70 meter. Så jeg synes, du skal gå ind og downloade den. Du kan jo måske downloade den 2 gange, og så kan du få opskriften til en veninde. Det kan også være, at du strikker den her karklud og giver den væk i sådan noget pakkekalender, eller hvis I har sådan en nisseting på arbejde, hvor man har en nisse, man giver gaver, eller til en lille gave. Og du kan også bare bruge den selv. Så det var ordene, inden at jeg begynder at kigge på, hvad der rent faktisk er i mine adventskalendere. Så hvis du tænker, ved du hvad, jeg har ikke brug for at se for mere, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du kiggede forbi. Og jeg håber, du har lyst til at kigge forbi igen næste søndag i advent, for at se, hvad gaven er til dig i anden søndag i advent. Og hvis du bare sidder og tænker, wow, jeg skal se, hvad du har i de der adventspakkekalender, så bliver du hængende, tager dig en slurk og strikker et par pinde mere. Og jeg tager så også lige en slurk. Nå, hvad har jeg af adventskalender? Jeg har adventskalenderen fra Jørgen Bay Sanders. Og så har jeg det var den, jeg bestilte først. Den bestilte jeg i juni. Og tænkte, så har jeg godt dækket ind. Lige til jeg så, at Marlene fra Netværk by Marki her i starten af oktober, hun også udbød en adventskalender. Og så tænker jeg bare, sådan en vil jeg også have. Så jeg har 2. Og så har jeg desuden også julekalenderen fra Etienne, Danske Kyster. Men dem laver jeg simpelthen et lille særskilt afsnit om, hvor jeg pakker dagens farve op. Og nu må du ikke blive søsyg derude. Og så kigger vi sammen på Danmarks kortet og får puttet en knap, fordi det er de danske kyster, og så ser vi, hvad dagens farve er. Men det bliver simpelthen lavet som sådan et lille dagsafsnit, som ikke tager så lang tid. Så, jeg skulle have, og det har jeg også, jeg har udstyret mig med en saks. Så lad os så se, hvor meget det her det kommer til at larme. Og jeg har ligesom ikke åbnet forsigtigt op på forhånd. Det gik. Vi kigger i kalendergaven nu fra Jørgen Bay Sanders. Første episode. Jeg har ikke set den endnu. Du skal have lov til at se den. Jeg tænker lige, at jeg skal have styr på, om jeg har det alt sammen. Jeg har ikke set det endnu. Så vi kommer til at se adventskalenderen på samme tid.
Wow, hvor er det flot. Ej, men jeg elsker jo bare grøn. Så der ligger et fed Merino Extra Fine Sock, hvor at 100 gram løber 420 meter, og så ligger der en jaksok 50 gram, som består af 70% Merino Superwash, 20% jak og 10% nylon. Og den har vi her. Så de her to. Ej, hvor er de flot. Ej, nu burde jeg jo egentlig have sagt, det må du altså undskylde. Hvis du ikke selv har, du har den her adventskalender, og du ikke selv har åbnet den nu, så må du undskylde. Nu har jeg jo simpelthen bare siddet og afsløret det. Ej. Men her er de. Og så ligger der noget mere. Så ligger der en lille strømpepind. Rundpind til lacepind, sådan til sokkestrik. Jeg tænker ikke, jeg kommer til at strikke sokker. Og så ligger der også, nu skal jeg passe på, at jeg ikke deler noget, der ikke må deles. Så ligger der også en opskrift på sokker, og det er havtorn strømper. Ej, det var da en rigtig god gave. Ja. Nu viser jeg ikke mere. Så kommer du til at se, det kan vi jo ikke have. Så det er det her var indholdet i første søndag i advent i adventskalenderen fra Yarn by Sanders. Ej, det er nogle flotte grønne farver. Jeg sidder allerede lidt og tænker, jeg har allerede nogle idéer til, at jeg skal strikke det her. Jeg skal ikke strikke strømper, bare rolig. Hvis du ser med her, så vil du vide, at strømper er ikke det, jeg går i strømper, og jeg bruger sokker. Men jeg strikker mig ikke selv. Det er ikke lige min... jeg synes ikke lige, det er spændende. Men der har vi heldigvis forskellige holdninger. Og så kommer jeg til at larme igen. Prøv på at... Nu har jeg fået taget det her af. Og så pakker jeg op, og nu er det igen det der med, nu skal jeg huske at sige, hvis du har adventskalenderen fra Knitwear by Margit, og du ikke har åbnet den endnu, så synes jeg, du skal lukke øjnene. For jeg kommer til at afsløre, hvad der er her i. Og jeg pakker stadigvæk ud. Jeg lever lige med lydene. Yes. Pakker stadigvæk ud. Her ligger der også noget garn. Og noget papir. Jeg kan jo ligesom ikke, jeg skal jo se det samtidig med dig. Ikke også? Så vi ser det. Og nu har jeg den. Yes. Er vi parat? Så ser vi den samtidig. Så ligger der også i denne her, det må være, jo det er også et sokkesæt fra Anita's World, Bettina. Det er merino sok, 75% merino, 25% nylon, 100 gram løber 400 meter, det er det jeg vil mest sige. Og så ligger der sådan en lille en til. En lille mini. Det er der også nogle rigtig flotte farver. Her har vi den der guldkaramelfarven, som jeg rigtig godt kan lide. Jeg kommer ikke til... Jeg siger det bare derude. Jeg strikker ikke strømper. Kan bruges til sjaler eller sådan noget.
Og så ligger der et sæt rundpinde fra Knitpro Stainless Steel. En 80 cm 2,5. Det er måske den, jeg skulle have strikket kirsebærblomstring på. Ej, det var da en god gave. Og her ligger så også, nu tjekker jeg lige. Jeg tjekker lige, at jeg ikke kommer til at vise noget. Der ligger en opskrift på et sæt strømper, og den hedder Liljestrømpen. Men ved du hvad? Jeg tænker ikke, jeg kommer til at strikke dem. Nu har jeg opskriften. Det kan være, at jeg har en god veninde, der kunne tænke sig at få sådan en strømpeopskrift. Ja, ved du hvad? Nu har vi fået afsløret det. Så kan vi lige vise dem sammen. Så her har vi adventskalenderen, eller gaverne, garnet fra adventskalenderne fra Yarn by Sanders og fra Knitwear by Markie. Yes. Og det bliver ikke til strømper. Det kan jeg berolige jer med. Det gør det ikke. Og så vil jeg som sagt lave et lille særskilt afsnit, hvor jeg åbner min julekalender. Så det betyder, at jeg så på de søndagene i advent, der kommer der så to episoder. Der kommer adventsepisoden, og så kommer der julekalenderepisoden. Så det var det, jeg havde at dele med dig her første søndag i advent. Så jeg vil ønske dig en rigtig glædelig første søndag i advent. Tusind tak for, at du ser med. Og jeg håber, at du har lyst til at kigge forbi igen næste søndag i advent, når vi kigger på, hvad der er sket. Hvad for en julesweater har jeg på? Og hvad bliver din adventsgave? Så tusind tak for, at du kiggede med.